Hej og velkommen til vores tredje Let's Play episode med The Witcher og CCHRIESS. Jeg dør. Du gør ikke. Du har læderhjelm. Okay, Chris, overlevede du? Ja. Okay. Jeg kommer efter dig. Lad os så stoppe lidt. Jeg tror, vi forlader den hus. Vi har ikke noget vigtigt i det. Okay, lad være med at løbe. Jeg skal få en creeper. Det er der ikke. Jamen, jeg kan høre. Kylling. Mange kylling. Jeg er sulten, meget sulten. Ja, men så ja, jeg går herned, Chris, altså. Du kan ikke gøre noget imod, at jeg skal ned der. Altså, det er man nødt til. Prøv at se den der lækker mine der. Ja, jeg overlevet. Skeleton, zombie creeper og alt muligt. Zombie, skeleton, creeper, spawner. Alt muligt andet. Og så bare alt muligt andet. Alt muligt andet er så nice. Overlever du? Ja, fint. Der kommer bare en creeper i gang imellem, og så går jeg lidt væk, så det eksploderer. Tak. Må jeg godt tage lidt mad? Hvad? Må jeg godt tage lidt mad? Jo. Jeg har ikke brug for mad, jeg har det på fuld. Du dør, skeleton med. Du dør. Nej, det er mig, der dør. Jeg kunne lige nå at dræbe dig. Hey, Chris! Du sagde, at jeg må tage lidt mad. Nej, ikke på den måde. Nå, hvad for en måde? At du må dræbe kyllinger. Okay, jeg smider lige ned til dig. Nej, ikke ned til mig for helvede. Men jeg skal ned, fordi jeg døde der. Ja. Skal du ned til mig? TP. Gør jeg. Kom. Wow. Hvad vil der? Creeper, det var en creeper. Kom. Du faldt ned her, fordi jeg kan se de meloner. De meloner. I love meloner. Hvor faldt du egentlig hen? Lige der. Say might look a diamond. Jeg har ikke en skid på mig. Du kan dræbe den zombie der, og så løber jeg væk, man. Say might look a diamond. Okay, jeg går bare under den der skeleton, og så nakker den så. Meget praktisk. Den dræber mig, Chris. Du har mere liv end mig. Det må jeg sige. Ej, hvor fed. Det er en Enderman, Chris. Nu dræber den der bare så meget. Du kan ikke dræbe den. Det er den sygeste monster i hele Minecraft. Er den stadigvæk efter mig? Ja, den er efter dig hele tiden. Okay. Ja, nu er den bugget ind, men den kommer. Har du noget træ, Chris? Nej. Det er godt, hvis vi kommer op så, fordi jeg har en træpickaxe, så jeg tror ikke, at jeg kan bruge det for særlig meget her. Jeg har passet op på. Ja, jeg hopper bare ned. Pas på, at du ikke falder i lava. Du skal hoppe i vandet, ikke på.
Wow, skeleton. Vi skal op her, Chris. Meget op. Jeg går ikke den vej der. Wow, hej skeleton. Du er min ven, hva'? Så nu går du væk. Nu falder du ned. Wow, du er en ond skeleton der. Ja, jeg har skubbet en skeleton i lava. Achievement, kom. Kom her. Ja, men det gør skeletonne også, altså. Ja, men jeg kan altså Du falder ned i lava, hvis de rammer dig der. Og de kommer. Nej, jeg har sat et stykke jord her. Ja, nu brænder de væk. De må lære det. De har brændt væk. Chris, jeg giver dig lige alle mine ting, jeg dør, og så henter jeg noget træ og kommer efter dig. Okay, Okay, husk at holde kæft. Nede. Den var meget godt. Vent med at spawn. Vent med at gå hen til mig nu. Jeg laver det lige sikkert. Hej. Sådan. Du skal bare ikke Okay, jeg troede, du smed det i lava. Jeg vil også have mit jern. Jeg skal faktisk ikke have noget, kun mit jern. Tak. Du fik jernet. Du fik jernet tilbage. Ja, kom nu bare. Så. Hvordan kommer vi ud herfra? Så gør vi sådan her. Okay, du er nice, hva'? Sådan, her. Du fik det en svær lige der. Go and kill them. Okay. Okay, jeg skal lige ned og have kaffe. Ja, Kommer lige om lidt. han skal lige ned og have kaffe. Der er kun mig imens. You get killed now.